Hej, hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg har lige sådan lidt... I en eller anden drøm, i et eller andet sted, har jeg drømt, at den her, den er gået i stykker. Og den er gået så meget i stykker, at jeg ikke kunne bruge den. Og har smidt den ud og smidt den over skraldespanden. Og så her i dag, der tager jeg så og kigger, på den her og tænker, det var da mystisk, fordi at den var der gået i stykker, jeg har smidt den i skraldespanden. Tydeligvis ikke, den lå over i skuffen, og den fejler faktisk ingenting. Så derfor har jeg ikke rettet rundt med den her et stykke tid, hvilket er lidt underligt. Fordi netop på grund af den her drøm her, jeg har haft her, som åbenbart ikke er den rigtige verden, har jeg valgt at bruge nogle penge på. Men jeg har gået og tænkt på det længe, det vil jeg gerne lige sige. Jeg tror, jeg har gået og tænkt på det i små 6 år eller sådan noget. At det kunne være fedt at have flere farver og have flere remme. Men den her, den var altså drømt, at den var gået i stykker, og det er den så åbenbart overhovedet ikke. Tydeligvis, den fejler ingenting, den kan sidde på remmen, og uret kan sidde der i, og jeg har kigget den igennem. Jeg så dog ikke testet den, men pointen er bare, at den fejler ingenting. Og det var det, jeg troede, den gjorde nemlig. Så jeg har jo investeret i... Jeg har investeret i en pakke, og jeg har investeret i nogle flere remme. Noget mere farve, fordi jeg synes, vi skal have noget farve på mine armbasser. Og der har så fået bestilt lidt forskelligt. Og det her, det er uoriginal, det vil jeg gerne lige lov at sige. Det er uoriginal, så det er altså ikke, det er ikke dem, der rigtig laver remmene, eller der, hvor remmene de kommer fra. Den her rem her, den er lavet af Polar, og kommer fra Polar, og fulgt med mit ur. Og der står også Polar på den. På selve urremmen. Der. Det kan du ikke se, men det er okay. Det gør det så ikke på den her, og det gør det ikke på den her. Men nu kommer der dalen ned med der farver ind i huset. Der må jeg lige love for, hva'? Lyseblå og blå og turkisblå og orange og rød og lilla. Hvilket er min datters yndlingsfarve, så. Det bliver godt med nogle kulører, tænker jeg. Der er åbenbart ikke flere kulører. Jeg synes, at jeg bestilte en masse forskellige, meget, meget mere variant kulører. Men det går nok også. Fordi nu har jeg en blå, og jeg har en gul, og jeg har en turkis, og jeg har en lilla, jeg har en rød, jeg har en orange, jeg har en lyseblå, og jeg har en grøn også. Så det er jo cool. Det er jo cool, ikke? Og så er det sådan set bare det. Jeg synes bare, det er mystisk, for jeg havde drømt. Jeg må tydeligvis have drømt det, fordi jeg husker klart og tydeligt, at jeg tog og smed den ned i skraldespanden med plastik og papir, eller plastik og metal. Fordi det her, det er jo en form for plastik. Eller gummi. Så derfor, så er jeg stærkt overbevist om, at det er det, der er sket. Det er altså tydeligvis ikke. Det er tydeligvis ikke det, der er sket. Og det er jo noget puls. Det er noget pølse. Men det går nok, for nu har jeg flere farver, så det er fedt at have noget at skifte imellem, og det er det, jeg gerne vil have, faktisk. Det er det, jeg gerne vil have. Jeg sidder lige og kigger efter zebrastriber, hvis du føler, at jeg ikke lige fokuserer. Der er zebrastriber lige der. Hvis du føler, at jeg ikke fokuserer på dig, så er det faktisk bare zebrastriberne, jeg sidder og kigger efter, fordi at så skal mit lys lige dæmme os lidt en smule, måske. Men det var sådan set bare det. Ja. Yeah. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.